dem, der går Dodge, de der Thunder... Nej, jeg så aldrig Dodge-skilder. Nej. Det er som om, at den bare var der, før den tekst noget kom. Nej. Ja, svært. Den der. Men det ved jeg ikke om det... Fordi jeg tager ikke skaden for det. Men der står heller ikke dodged. Jeg mangler at fange én bånd, før jeg kan give min håndskåre det næste angreb. Det var bare langt. Tilbage måske, men good luck. Ja tak. Jeg skal også lige se, om jeg kører. Ja tak. Men jeg kan godt tage den på vejen. Ja da. Vi snakkes ud. Det gør vi. Du er ude hele dagen sikkert. Det regner jeg med, ja. Så jeg skriver bare der fra fri, så kan jeg se, hvor du er. Yes. Vi ses.